Ja, der har vi spole nummer 30. Nej, hej alle sammen, det er Peter her. Jeg vil lige lave en kort lille video om, at jeg fortæller jer lidt om, jeg var til et YouTube arrangement, eller begivenhed, whatever man kan kalde det. Jeg har været til et før, hvor det var alle mulige forskellige slags YouTuber. Det var lige frem for hårprodukter, eller de var frisører egentlig, hvor de reklamerede for deres YouTube-kanal derpå, og hvordan man skulle sætte hår og sådan et eller andet. Og så var der nogle make-up-tøser og alt muligt andet, men det var første gang, jeg var til det. Nu har jeg været anden gang til det, hvor at den her gang var det 100% gamere, hvor de fortalte lidt om, hvad vi skulle være opmærksom på, og hvad vi kunne lave om, og hvad vi kunne gøre bedre, og lidt om, hvad I ser rigtig gerne vil have, og sådan et eller andet, de havde lavet en masse statistikker, og bare det var meget af sådan alt muligt mærkeligt. Men igen, jeg vil prøve at implementere lidt af alt det, som de har sagt, som vil være godt, ikke? Fordi vi vil gerne gøre det her på Rød Grøn Flødgame, og gøre det rigtig godt for jer, og lave nogle sjove videoer, og jeg skal prøve at lave noget nyt, og sådan et eller andet ting og sager, og jeg skal lave en masse nyt faktisk, nu får jeg også snart arbejde måske. Så ja, så lad mig fortælle lidt om, hvad det gik ud på. Jamen, vi kom ind på Googles rådkonto, eller vi, når jeg mener vi, så var det meningen, at Jeppe skulle komme, og John skulle komme. Men Jeppe kom ikke overhovedet, fordi han gad ikke alligevel, og John kunne ikke finde en parkeringsplads. Så det er fair nok for John, men Jeppe siger, han er en fucking nar. Skriv det i kommentaren, det vil vi gerne have. Så ja. Og så kom jeg alene derind, og jeg tænkte, at jeg skulle faktisk møde Sofie, fordi at det var hende, der så meget havde, så jeg havde forstået, hvad sådan lidt havde arrangeret, og jeg havde snakket med Victor, hed han. Han hed Victor, han kommer fra England, hvor det er ham, der er sørger for de nordiske YouTubere. Så det nordiske, når det mener det nordiske, så mener jeg, at det er Sverige, Norge og Danmark. Det kan godt være nogle flere, eller et eller andet, eller det kan være, det slet ikke er Norge, eller sådan noget. Fuck it, potato potato. Men nej, altså hun ville også komme, men hun var heller ikke kommet, hun var ved syg, så vi simpelthen har fået at vide Victor. Men sådan er det. Så nej, jeg kommer ind, og der er ren hygge for det første. Altså der er legnet fede stole op, og masser af sodavand, masser af, var det M&M's og slik og alt sådan noget ting og sager. Det var vildt voldhyggeligt, og så skulle vi bare sidde på vores flade røv og lave ingenting og bare æde. Og så høre, hvad de så havde at sige af ting, man kunne gøre bedre på sin YouTube-kanal og sådan et eller andet. Jeg har selvfølgelig tænkt, at jeg viser på billeder. Jeg tog ikke særlig mange billeder, fordi at jeg, det ved jeg ikke, jeg havde mere travlt med at snakke, tror jeg faktisk egentlig, som mange, der kender mig her fra Rød Gruppe Flødgamers ved, at jeg snakker som et vandfald, og mit webcam er virkelig blevet dårligt efterhånden. Jeg skal skaffe mig et nyt også, men det bliver, når jeg først får et arbejde for en, fordi jeg har sgu ikke råd til webcam sådan selv. Men nej, lad mig lige gå lidt igennem billederne. Det første billede, jeg har taget, det med, nu kan I ikke se mig mere, fordi nu kigger jeg over på min anden computer, så jeg kan se billederne. Men nej, det første billede, jeg har taget, det var, hvor planchen, man kan se planchen, hvor der lige er billeder efter de, jeg tror, at billederne er sat op efter de mest populære spil, som der bliver set på nettet. Og som vi kan se, så er Minecraft der jo selvfølgelig, og så er der også League of Legends, og FIFA var der også, og Sims er her i baggrunden, der kan jeg se bag, hvad det han hedder, Meatman eller hvad et eller andet, kødmanden eller sådan noget. Ja, der er Sims baby, så Sims er med! Jo! Nå, næste billede for ellers. Boop! Der går vi til, hvor jeg har taget billede af, hvor lidt af de YouTuber der var. For det første kendte jeg ikke nogen overhovedet. Jeg har nærmest ikke hørt om nogen af YouTuberne, der var der. Men det var fordi, mange af dem lavede det på engelsk, og jeg følger ikke med i så meget engelsk. Så de eneste engelsk videoer, jeg ser, det er for eksempel Sina Anders og Smosh engang imellem. Det er sådan det, jeg ser, og jeg ser faktisk heller ikke særlig meget dansk, fordi jeg synes, når jeg roder lidt en del med YouTube, så nej, jeg synes ikke, jeg har brug for at se så meget YouTube. Men som I kan se, bordene så var der lined op med en masse lækker og sådan et eller andet. Og det var bare guf, mand. Altså, jeg tror, jeg drak 5 cola eller sådan et eller andet på de der 3 timer, vi var der. Jeg havde rådrak alt det der. Og så Victor, det har min lille bluse, som arrangerer alt det der, som har sådan lige rundt, det er et kamera, han har rundt om armen der, ikke? Og så, jeg sad aller bagerst her på de bagerste rækker, altså bag bordene der sad jeg, fordi jeg kan godt lide at sidde bagerst. Så det næste billede, vi skal igennem, det er, det var ikke til YouTube arrangement, det her billede. Det billede, der er kommet her, det er sådan lidt gammelt. Hvor fanden
sådan, nå, okay, det er sådan lidt mærkeligt. Nå, ja, ja, det her billede, det er lidt gammelt, det er halvandet år gammelt eller sådan noget. Det var mig og min far, der var taget i Kina, og det billede her, det er, hvor vi var på den kinesiske mur faktisk. Og som I kan se, så får jeg solen i øjnene og ser skidesmuk ud med mine alfeører og det hele, og kniver øjnene sammen, så jeg ligner faktisk en rigtig kineser. Ej, det var lidt racistisk. Nå, ja, ja, lad os lige komme tilbage, hvad det egentlig var, det handlede om. Nå, men her kan I se, det var her, jeg tilbragte mest af min tid, fordi ind hos Google selv har de simpelthen blandet selv slik og alt muligt andet, og kæft, hvor kunne man blive tyk, når man arbejder på Google, det er helt vanvittigt jo. Det kan godt være, det ikke er så meget blandt selv slik, men jeg spurgte Victor, at de bliver skiftet ud hver anden uge eller sådan noget, så det er noget forskelligt noget, der er der og sådan noget. Det er fucking snyd, altså. Det var lækkert, og vi fik lov til at blande vores egne poser og det hele. Ah, det var bare guf. Nå, så her, det, som I kan se, jeg sad i den gule stol, vil jeg gerne være ærlig at sige, den gule stol. Ja, det var sådan lige set fra den anden side, hvor vi sådan snakkede, hvordan vi sad og sådan et eller andet. Det, man kunne se, altså, det var faktisk nogle rigtig gode stole at sidde i, og det var rigtig hyggeligt. Ja, det næste sidste billede, det er min hund, der har fået sig en rygsæk. Yeah! Er han ikke bare heldig? YouTube. Ej, vi fik sådan nogle poser, med, hvor der var en YouTube t-shirt i. Som jeg holder oppe, nu, tror jeg. Yes, ja, nu. og så fik vi selvfølgelig den her, som er meget sjov, som er en USB faktisk, med 4 GB på. Men jeg ved ikke helt, hvad jeg skal bruge den til, og den virker ret uhagen, de her skal jeg gå rundt med. Men den er meget sjov også. Nå, ej, men ja, det var lidt om YouTube-arrangementet, og så lidt om, hvad nu her jeg gerne vil lave, ting og sager. Som de kom med en ting, som de sagde, at det var, at man skulle lave noget, hvor med sin subs, sagde de. Og det er teknisk set, at vi er jo i gang med det allerede, fordi vi er jo i gang med, at vi har en Teamspeak, hvor jeg kan snakke med. Jeg har ikke været så meget inde på den lige her for nylig, men det skal jeg til at tage mig sammen med til at være. Og der, ja, der kan man snakke med folk jo, og der kan vi snakke med jer, og vi kan spille sammen og alt muligt. Og det er jo der, vi så også har Steam-gruppen, hvor at folk kan spille med os, og joiner vi i et eller andet multiplayer game, hvis I ser, vi er inde i noget, så kan det være, at I kan join jo. Og så en anden ting, som det helt nye er, vi er jo begyndt på, hvor konkurrencen stadigvæk er i gang jo, det er, at vi kommer ud og besøger en af jer, og det virker som om, der kommer meget tvivl på, jeg har en bøvs, der skal komme op, men den sidder bare fast lige her. Kender I det, folkens? Den sidder lige her, det er godt nok trist. Der er kommet meget tvivl på, altså mange spørgsmål og sådan et eller andet. Jeg prøver at være så god til at svare på dem så meget som muligt. Men og alt det der, vi vil optage hjemme hos jer. Ja, vi skal bruge alle de der ting. Og til jer, der ved slet ikke, hvad jeg snakker om, så er der et link i beskrivelsen til videoen, ikke? Men hele ideen er, at vi vil komme og besøge, og der er mange, der siger, at I vil ikke have os på besøg, fordi at vi er gamle, og I er unge, og så bliver det ikke sjovt eller sådan et eller andet. Tro mig, folkens, ikke? Jeg laver YouTube, vil jeg gerne være ærlig at sige. Det er fordi, jeg selv er rimelig barnlig stadigvæk heroppe i hovedet. Altså, min søster siger, at jeg stadigvæk fungerer som en på 10-12 år eller sådan et eller andet. Og det tror jeg, hun er helt ret i. Fordi at, jeg hader at være voksen. Jeg synes ikke, det er noget, jeg vil have en titel på mig og skal sige, at Peter han er 22 år, så er han voksen. Nej, prøv at høre. Jeg er en ung voksen, eller jeg vil gerne sige, at jeg faktisk stadigvæk er et barn inde i hovedet, fordi hold kæft, hvor jeg savner min barndom alligevel, og det var fandme federe tider i forhold til, at man skal tænke på så meget lort nu, vil jeg gerne være ærlig at sige. For eksempel job, det kan vi komme som det første. Folkens, gå ind og tilmelde jer lige meget med alle jeres fordomme om, at det ikke bliver sjovt og sådan et eller andet. Prøv at høre, det bliver pisse sjovt, og vi vil gerne spille et eller andet med jer, eller lave noget andet, eller noget, ja. Hvad vi nu kan finde på, og det kan simpelthen være, at vi kun er besøg i 10 minutter til flere timer, an på hvad vi laver. Vi er ligeglade for at køre en lang tur for at kun at besøge den person, der nu har vundet, for at måske kun at være der i 10 minutter. Det går nok, fordi, som man kan sige på en anden måde, rødgrød med flødgemmer, vi bor vidt forskelligt her i verden i Danmark. Jeg bor på Møn, og Morten bor i København, og John han bor lidt uden for København, og der er rimelig langt imellem det, og så er der så Jeppe, han bor i Midtjylland, mener jeg nok, og det gør Ras også meget tæt, nok, jeg tror det er lidt tæt på Nordjylland.
Og det er jo stor springning, så det med, at vi for eksempel bare kan sige, at hvis det nu er mig og Jeppe, der har tid til at komme og besøge dig, der nu vinder, så har mig og Jeppe det faktisk meget hyggeligt med, endelig at kunne se hinanden og faktisk køre ud til dig, der vinder, og hygge og alt det der, og det vil bare være pisse sjovt. Jeg tror, det bliver pisse sjovt, altså jeg bliver fedt, og vi filmer om det, og så bliver der smidt en film ud på det, og så må vi se, om det er noget, der bliver taget rigtig godt imod, fordi så gør vi mere af det, men vi skal lige have skravet nogle basser sammen, hvis man kan sige det efter det. Fordi det bliver sgu nok dyrt, hvis det er en, vi skal besøge over på Jylland, fordi så er der bro og... Jeg var ved at sige bro og færge, men det er der altså ikke til Jylland. Bare bro, som koster 235 kroner for den ene vej, og så er der benzin jo og alt det der, bla bla bla. Fuck it, nok om det. Så noget andet, vi vil begynde på. Snart har vi nogle nye logo til vores t-shirts. Der er nok mange af jer, der... Jeg har faktisk ikke hørt nogen klager over det nu, og det er faktisk meget glad for, men ellers, vi har jo vores split shirt, hvor vi har t-shirt, og der er Axel stadigvæk på, og det skal han teknisk set ikke være, men jeg er ved at få en person til at lave det, at Palle faktisk hedder han, for Dansk MC, hvis der er nogen, der kender ham. Han er utrolig god til alt det der, og jeg rusker i ham hele tiden, så Palle, men jeg tror, han glemmer det ret tit. Og der kommer nogle lys, selvfølgelig et lyt logo med vores Minecraft skin og alt det der på, og sådan et eller andet, men så kommer der også noget nyt, som vi vil på. Det er, i stedet for at kalde jer hej alle sammen, så vi vil lave vores lille army, der hedder Rødgrød Army. Pirate? Nej. Men ja, rødgrøder, og der vi vil simpelthen lave Steam-profilbillede til folk, hvis de gerne vil have det, hvor der står Rødgrød Army på, og sådan noget. Og, ja, og det kommer der også på t-shirt, har jeg tænkt mig om, som Palle forhåbentlig måske også gerne vil lave til os. Det ville være dejligt. Så det er sådan lige det, så ja, så det kommer til, i stedet for hej alle sammen nu, så kommer det til at hedde hej rødgrødder. Jeg prøver at huske, det er lige en vanesag, man skal lave om, når man har lavet, jeg ved ikke hvor mange videoer, hvor man siger hej alle sammen, så nu skal det hedde hej rødgrødder. Så jeg tror faktisk ikke, der er så meget, jeg vil sige mere. Jamen, I må meget gerne give videoen en like, og tusind tak, fordi I så med alle sammen, og... Gå ind og se på videoen med konkurrencen om, at vi kommer og besøger jer, hvis I ikke allerede har tilmeldt det. Og send en tilmelding til e-mail, der den, alle detaljerne er inde på den anden video der, som I kan se. Og jer, der har et eller andet med, I ikke vil, fordi I tror, at det bliver kedeligt, eller et eller andet, fordi vi er for gamle og sådan et eller andet. Ej, det skal du ikke være bange for. Tilmeld jer nu bare. Altså, så må I tage den derfra, hvis vi kommer og sådan et eller andet, for jeg tror simpelthen ikke, det bliver kedeligt. Det tror jeg ikke. Så ja, men hej alle sammen. Nej. Se, det går allerede skidt her, ikke? Hej, rødgrødder, ses ude i verdenen, og... Nej, okay. Vi starter forfra! Nej, det gør vi heller ikke.